Det er klokkeklart, det der med FN's beskyttelse af mindretal i Danmark, også handicap, ikke? Det går helt galt for Danmarks Radio. Og jeg tror, det hænger, hvis du kigger på Danmarks Radios sendeflade, så er der altså rigtig meget eksponering af børn på forskellige vinkler. Altså det er både sugar dating og LGBT og børneshows og børne dit dat du det jo. De er meget, meget børneglade i Danmarks Radio, hvad nogle gange synes jeg kan være problematisk. Hvis det er lavet på en måde, som i virkeligheden ikke har noget med børn at gøre, med mere den voksnes drifter og ønsker osv. Derudaf kan man sige Me Too med pigekoret og de der måske covid osv. Så et eller andet sted synes jeg måske nok, at der er god grund til, at de dumper patientgrupper, som måske har senfølger af overgreb. Altså lidt ala BBC Seville, at de der 400 børn, eller Weinstein, de der 400 kvinder, deres senfølger vil man ikke, man vil ikke omtale dem pænt, man dumper dem. Og så har man det der skræmmebillede, som man skaber over for de mere, hvad kan man sige, lovmæssige ting i det, at man prøver at bygge en sådan skræmme, altså ulven kommer agtigt, hver gang du ser et scenoffer for, hvad det måtte være. Ikke? Jeg mener faktisk, at Danmarks Radio er med til at bære ild til det der bål, hvor man skader handicappet og ekskluderer dem og dumper dem og gør det tilladt at forgribe sig på scenofferfølger, ikke? Og så har man den der, giver os nogle penge til at lukke kæften på dem, ikke?